Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag vil jeg lave sådan en lille Q&A, hvis man siger det. Og så vil jeg svare på nogle spørgsmål. Jeg har virkelig ikke fået særlig mange spørgsmål. Så jeg vil rigtig gerne bede om at skrive nogle spørgsmål til mig. Ikke lige tage, hvorfor jeg tog det her liv, jeg vil ikke gerne, hvorfor jeg gjorde det selv. Men I må rigtig gerne skrive nogle spørgsmål, så bliver jeg rigtig glad. Og så kan vi lave en meget længere Q&A. Men nu vil jeg svare på nogle andre spørgsmål. Første spørgsmål er, om jeg har en kæreste. Ja, jeg har en kæreste, og han er faktisk med på nogle af mine videoer. Så nu kan I have noget at tjekke, efter I selvfølgelig har set den her video færdig, hvis I ender med at se den færdig. Og så er der også en her, der har spurgt, hvor gammel er du? Jeg er 10 år gammel, men den 20. maj bliver jeg 11 år. Så ja. Og så er der også en, der har skrevet, om jeg har et kæledyr. Nej, det har jeg ikke, men mig og mine veninder, vi prøver at komme med i MGP, og hvis vi kommer med i MGP, og vi vinder i MGP, så får jeg en hund. Så ja. Men hvis I kan huske, at jeg snakkede om, at der var en anden, der lavede sådan en haul med den her, og så sådan nogle kasser. Nu vil jeg sige, hvorfor. Og så sagde jeg jo, der var sådan en anden kæmpe ting, hvis I kan huske det. Og den ting ser jeg på her. Ja. Det var min lille søsters Lego ting. Men jeg har simpelthen fået et nyt skrivebord. Ja, det får jeg lige lov til at se. Jeg skal bare lige stille nogle af mine billeder op. Så det her. Ej, jeg sætter lige en stol med den her. Ej, hvis I kan se det for mig. Og det her er nogle helt søde billeder af min lille søster. Ja, de er rigtig søde. Og så kan I få lov til at se, hvad jeg har nede i skufferne. Som I kan på en masse covers. Ja, og noget tegnegrej og sådan noget. Og i den anden skuffe, der har jeg... Ej, det her kamera irriterende. Der har jeg noget hårting. Det her det er til håret, det er sådan room spray. Ja, sådan der. Det dufter ret godt, det jeg har fået min mor i en mystery bag. Og så har jeg nogle lipglosses. Og en lipgloss her, og så sådan her til øjnene. Og en øjenvippebukker. Ej, jeg får ondt i mine hænder af det her. Au. Ej, hvor er det her irriterende. Au. Ej, det var ikke virkelig undskyld. Her så har jeg en... der er sådan en her. Her har jeg halskæder, armbånd, Ej, hvor er det her fucking kamera? Ej, undskyld, jeg bander. Her har jeg nogle øreringe, ankelkæder, alt det der, som jeg har sagt, nogle ringe, og sådan stickers øreringe. Ja. Og så omme på det her er der sådan et spejl. Ja, jeg filmer lige på min iPad i dag. Så ja. Det var egentlig bare lige det for denne video. Bare lige for at blive lidt længere, for at I ikke skulle stå og kigge på mig. Så bare lavede sådan 3 spørgsmål. Ja. Så håber I vil like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej!